Det lyder komplet skørt, men måske er biblioteket for distraherende. Hør lige. Det bliver nok ret svært at holde fest herude, for her er enormt kedeligt. Det er meningen, festhest. Lad os nu se at få læst. Ja, det var dig, der bad os om hjælp. Hør, venner. Nu vil jeg være helt ærlig. Jeg er bare glad for jeres hjælp, men jeg tror, jeg kan læse bedre, hvis jeg får en lille spisepause. Hold op. Det er simpelthen den dårligste undskyldning i verden. Ja, selv jeg holdt op med at bruge den særlig meget. Hør nu, jeg lover, at hvis vi tager ud og spiser noget, læser jeg bagefter. Lige bagefter. Lover du det? Helt klart. Det kalder jeg en spisepause. Okay, vi er færdige. Nu skal vi læse. Nej, ikke nu. En runde til. Nej, ikke flere overspringshandlinger. Nej, intet i verden skal afholde dig fra at læse til den prøve. Jeg må holde op med at sige det hele tiden. Han fandt mig. Jeg ved ikke hvordan, men han fandt mig. Hvad? Hvem fandt dig? Rektor Festhest. Festhest, jeg ved godt, du er derinde. Kom så ud og tag den prøve i USA's historie nu. Jeg tager den, når jeg får lyst, og det gør jeg aldrig. Hvis du ikke kommer herud og tager den prøve lige nu, sprænger jeg jorden i luften med den her detonator!